Ja. Hils far. Kom igen, drenge! Kom så! Og hun lige ved at blive Kom her! Du har ham, Daniel! Godt nok. Jeg er død. Hvad siger du, var det skilt? Sådan! Kom, skub ud, dreng! Kom ud! Kom ud, kom nu ud! Jamen, vi kører bare efter det, Ditte. Skyd! Ja! Jeg ved hvad for længe på byen til at snakke i det. Det er godt, når de går hjem, ikke? Ja. Det er altid meget bra, det er mere bra. Det er fordi det første, man får at vide, at jeg går ind på ingeniøren, så det er bare, der var 7,5 timer væk til skole. Jo. Jo, det gør jeg. Det kender du klart. Ja, så bringer altid nogen ud i den anden ende af øen, ikke også? så nogen kendt.